Velkommen til den første udsendelse i en række af litteraturudsendelser. Vi har på direktionsgangene på TV Møn længe ønsket at lave et program med anmeldelser af bøger. Og nu er vi så heldige, at vi har fået en aftale med en meget kompetent anmelder. Det er nemlig forfatteren Karen Schulz. Du har indvilliget i at vil anmelde nogle bøger. Det er dig, der udvælger bøgerne. Og i dag har du valgt 5 bøger. Ja, det har jeg. Den første bog er en klassiker, vil jeg kalde den. Med god ret, det er en klassiker. Det er Pigesind og Kvindesind af Tove Ditlevsen. Det er faktisk 2 digtsamlinger. Den ene hedder Pigesind, og den anden hedder Kvindesind, som Gyldendal har besluttet at genudgive, fordi hun simpelthen er blevet så populær igen. Den næste er Romanen, kalder jeg den. Og det er fordi, det er den roman, som mange unge mennesker taler om lige for øjeblikket. Den hedder Skønne verden, hvor er du? Det er en søgning efter, hvor den der dejlige verden er, som hun ikke rigtig kan finde. Den handler om 30-årige. Vi kommer tilbage til den. Og så er der den lokale. Det er i virkeligheden et essay, som er skrevet af Tove Pilgaard. Og når jeg kalder den lokale, så er det fordi, den er udkommet på et lokalt forlag, vi har her i vores område. Det hedder Attica, eller Attica. Det kan man sådan lidt selv bestemme. Så er der den oplagte, eller den selvfølgelige bog, som er udkommet af Søren Ulrik Thomsen. Det er sådan en national digter, vi har, som i virkeligheden er en afløser for Søren Kierkegaard. Han har udgivet et essay her for ganske nylig, og det bliver vi simpelthen nødt til at snakke om. Og til sidst, den femte bog, det er Overraskelsen for mig, som er en bog, der er meget bedre, end jeg havde regnet med. Den handler om Serena Williams, en amerikansk tennisspiller, og den kommer vi også tilbage til. Det lyder rigtig spændende. Inden vi går i gang med at snakke mere om bøgerne, så vil jeg lige høre dig, hvorfor er det vigtigt at læse bøger? Det er det, fordi det øver ens evne til at være empatisk. Altså leve sig ind i et andet menneskes tilværelse og forstå, hvordan det hænger sammen. Og for mønsterbrydere, altså børn, der faktisk kommer af et hjem, hvor man ikke læser bøger, der er det særlig vigtigt at læse bøger. Man kan også høre dem jo, altså lytte til dem i vore dage. Der er det særlig vigtigt, fordi man får en forestilling om, hvordan andre tilværelser kan være. Og det er vigtigt at have det håb om, hvordan andre liv kan leves, hvis man kommer fra noget, der er svært. Ja. Mm-hmm. Jamen, skal vi gå i gang og så tage den første, som du jo sagde. Det er faktisk to bøger. Ja, faktisk er det 2 bøger. Og det er det, man i fagsprog kalder en vendebog. Når man ser den her fra forsiden, så er der den ene digtsamling, og så vender man den om, man kalder det en vendebog. Ja, ligesom det er. Og så hedder den Kvindesind. Skrevet af Tove Ditlevsen, den første Pigesind, den udkom som hendes allerførste udgivelse overhovedet i 1939. Så det er jo virkelig mange år siden. Hun var 22 år på det tidspunkt, meget, meget tidligt. Ja, det var jo tidligt. Og hun er også en mønsterbryder, som mange forfattere jo i virkeligheden er, viser det sig, når man sådan dykker ned i det. Hun er mønsterbryder på den måde, at hun kommer ud af en arbejderbaggrund. Hendes forældre har ikke sådan animeret hende til at skrive, men det gør hun i smug. Og så gifter hun sig med en meget, meget ældre mand, der er redaktør på Hvedekorn, og der udgives hendes første digtsamling. Og hun gifter sig sådan af hun har vel overvejet det. Det vides ikke helt med sikkerhed. Men i hvert fald får hun udgivet denne her digtsamling, som jo stadigvæk står skarpt den dag i dag. Det, der er særligt for Tove Ditlevsen, det er jo, at hun er aktuel her over 100 år efter, at hun er født. Ikke? Det er ikke mange danske forfattere ondt, at de har den gennemslagskraft. Og i virkeligheden er hun blevet mere populær end nogensinde, og det kan man så også se af udgivelserne. Jeg ledte lige mine egne bogreoler, og jeg synes, det var lidt sjovt. Her er hendes anden udgivelse fra
fra et par år efter, altså hvor hun for første gang forsøger sig med en roman, og der skriver hun jo faktisk om, at man har gjort hende fortræd som lille. Det er ikke hendes forældre, men hun har haft en svær opvækst. Og en anden sjov kuriositet, kunne jeg sige, det er, at hendes noveller her er blevet udvalgt af Inger Christensen. Det synes jeg er lidt sjovt, at Gyldendal, altså, som hele tiden har været heldig at have rettighederne til det hele, de også har fundet det interessant. Men tilbage til Pigesind. Det, der er med Pigesind, det er, at man simpelthen ikke kan ryste med sig, når man har læst de her digte. Hun skriver, som man som ung pige, og jeg kan huske det, for jeg blev introduceret for det i 7. klasse af min dansk lærer. Og stadigvæk, nu hvor jeg er 62, så glemmer man det ikke. Hun skriver, alene for dig, der brænder et lys i natten, det brænder alene for mig, og puster jeg til det, så flammer det op, og flammer alene for mig. Men taler du stille, og hvisker du tyst, er lyset pludselig mere end lyst, og brænder dybt i mit eget bryst, alene for dig. Der skriver hun jo noget af det smukkeste, der er at sige om en relation, at man skal lige ned, og så skal man mærke, at der er et du, og der er et jeg, og så er der et os, fordi det synes jeg jo indirekte, hun får frem i det her også. Og det er det første digt, og sådan bliver det bare ved. Så jeg kan stærkt anbefale denne her Pigesind. Og i Kvindesind, altså, fortsætter det jo bare. Så det er klassikeren. Den er gammel, og den holder stadigvæk. Jeg kan godt tænke mig at spørge, hvor vigtigt er det, når man læser digte, at man lærer lidt om, hvordan du skal læse digte, og hvor vigtigt er det, at du kender til Tove Ditlevsens historie for at forstå dem? Altså, der er for eksempel et digt, der handler om polioepidemien i 52, og der står det lige ved digtet. Ja. Og det giver jo så en særlig dybere mening. Ja. Ja. Jeg vil sige, at det at kende til, hvordan man skal læse digte, det vil jeg sige er noget sludder. Jeg har som arbejderbarn selv og uden bøger på reolen derhjemme læst det her som ganske stor skolepige, jo barn faktisk, og du kan læse det umiddelbart. Altså det behøver ikke at have du behøver ikke have en ramme, du behøver ikke have en oversættelse på forhånd. Det er jo noget af det, vi skal passe på, når man sidder i et privilegeret sted i sit liv og tænke, at jamen, du er da nødt til at have en ramme, som vi sidder og taler om indforstået. Nej, det behøver du ikke. Du kan bare gå i gang. Og du kan læse de her digte lige som du vil. Lige som du vil. Men det er klart, at det der med at vide, at der har været en sygdom, der hed polio, som min egen svigerfar, altså by the way, altså har haft, så får du selvfølgelig en viden om, hvad det er for et liv, det her er skrevet ud af. Så hvis du orker, så kan du læse historien ind, og det er jo så i øvrigt nogle små fine fodnoter, som du kan læse til, men det er ikke nødvendigt. Det næste, det er romanen, har jeg kaldt den. Der er ikke meget at kigge på her. Der er hverken noget på for- eller bagside. Men Sally Rooney, som hun hedder, hun har i virkeligheden et sjovt afsæt i sin bog, og et meget nødvendigt afsæt, kan man sige, fordi hun efterspørger, hvor denne her gode verden er. Hun kalder det skønne verden. Hvor er du? Altså, hvor er den gode verden henne? Og hun tænker på det, når hun tænker på sit liv, fordi jeg-fortælleren i denne her bog er en 30-årig forfatter, der har enorm succes, skovler penge ind, rejser rundt i verden, hvis hun gider, orker. Og så alligevel, så bliver hun ved med sådan at spekulere over, hvordan kan jeg nyde den her succes, jeg har, når der samtidig er al den fattigdom, al den ulykke, al den sorg, altså alt det, vi ser i TV-avisen, hvis vi overhovedet orker at kigge med. Det spørger hun om. Meget aktuelt spørgsmål at stille sig selv, ja. Ja, jamen det er det.
Og når man læser den, altså den tanke, jeg, eller den følelse, jeg måske selv fik sådan først, det var, jamen hun stiller jo et påtrængende spørgsmål, altså hvordan kan jeg overhovedet nyde noget af det, jeg nyder ved mit eget liv, når jeg ikke hele tiden har denne her stemme med mig, altså hvad med alle de andre, hvad med alle børnene? Jeg tror, at børnene altid kan komme tilbage til os, hvordan de har det rundt om. Og så har vi sådan en tilbøjelighed til måske i Danmark at være optaget af nogle ganske få børn, og kan vi få dem hjem, og kan vi gøre? Og... Men der er jo millioner af børn. Altså det er jo... Ja. Så kommer hun med et svar. Ulykken uden ende. Jeg tror, hendes svar er, for at springe fra side 1 og helt til det sidste her, at det drejer sig om ikke andet, og så skabe den relation i sit eget liv, sørge for, at det bliver en god relation, og sørge for at være tilfreds med det, man har. Fordi selv det moderne menneske, der har altså på alle plader, og rigdom og velstand og 2 skiferier om året, og you name it, altså kan jo blive ved med at spørge, hey, der må være mere, og jeg skal da også, og jeg skal optimere. Men det synker ned for de her, og det skal jeg så sige, det handler om 34-årige ish mennesker. 2 mænd, 2 kvinder, rig, fattig, kendt, ukendt, du kan blive ved. Altså der er alle modsætninger, dem får hun plantet i de her 4 mennesker, der tvivler rundt om deres muligheder for at blive 2 par. Ja, der er også et aspekt i øvrigt om, om man er hetero eller biseksuel eller hvad man er. De lander i 2 par, og så har jeg spoilet den, fordi jeg har afsløret, at de faktisk på en eller anden finurlig måde finder ud af at kunne være i denne her relation. Men det er hendes svar, tror jeg. Altså det der med at stille sig tilfreds og få skuldrene ned. Derudover så er bogen en kritik fra første til sidste side af den her berømthedskultur eller kendtnis ting, vi har. Mm. Altså hvorfor er mennesker mere værd? Fordi de er kendte. Altså mennesker kan være kendte for at være kendte. Mm. Og vi synes, de er mere værd end en eller anden nørd, der har siddet og arbejdet med sit felt i 40 år, eller en vejmand ved kommunen, der har passet sit arbejde og aldrig har haft en sygedag og stillet op hver eneste dag. Hvorfor synes vi, at den kendte for at være kendt, for at være kendt, er mere værd? Det giver hun en lammende kritik. Hvordan er det, den har en forbindelse med en tv-serie? Det er rigtigt. Det er hendes nummer 2 bog, og måske det, der i virkeligheden har gjort hende til altså et verdenskendt forfatternavn, det er, at hun har skrevet en bog, der hedder Normale Mennesker. Og den blev filmatiseret som en tv-serie og vist, og den blev vist her især under corona, hvor måske ekstra mange mennesker har haft tid til at sidde bare og se tv-serier. Og den handler så i øvrigt om især to mennesker, lidt yngre, 25 måske, en pige eller en ung kvinde, der kommer fra en velhavende familie, en mand, der kommer fra en enlig mor og ingen penge. Og de mødes, og alle deres besværligheder med at få det til at passe. Så hun har også et grundlæggende tema, der går igennem hendes bøger, der handler om rig og fattig og forskellige baggrund, altså for, hvordan man så kommer ind i verden. Jeg må sige, jeg er virkelig glad for at læse hende. Hun er en ung stemme, hun er jo oversat, så det er ikke en dansk forfatter, vi har gang i her. Vi må også glæde os over de mange udenlandske unge stemmer, der kommer. En ung stemme. Nu skal vi til en ældre stemme. Ja, det kan du roligt sige. Fordi den næste bog, det er skrevet af en dame på 88. Så kan man vel godt tillade sig at sige, at det er en ældre eller en gammel stemme. Personligt har jeg det sådan, hvorfor må vi ikke få lov til at kalde de gamle for gamle? Og jeg tror egentlig også efterhånden, som jeg selv bliver ældre, jeg har det sådan, I må altså godt kalde mig gammel efterhånden. Smågammel og så gammel. Fordi hun er gammel, altså når man er 88. Det er Tove Pilgaard, som på det lokale forlag har udgivet denne her meget tynde, kan vi se, fordi den fylder kun 40 sider, og er i virkeligheden et essay mere end det er en roman. Hun
har skrevet mange bøger, hun har skrevet digte, så hun spreder sig ud over essay, digte og romaner. Men den måde, hun skriver denne her på, har et helt særligt afsæt, fordi den begynder med, at hun får en blodprop. Og jeg har, så vidt jeg overhovedet kan huske, så har jeg aldrig nogensinde set det beskrevet, den før, under og efter oplevelse, det er at få en blodprop og på en eller anden måde sådan miste sin bevidsthed og komme igennem det, altså hvad det er, der sker. Det synes jeg, hun gør vældig fint. Ja, fordi hun tager udgangspunkt i de her fem floder, ja, som rigtigt. Man kan sige, der er i underbevidstheden, ja. Underverden. Ja, og det er sjovt nok, fordi det begynder man jo med at læse i bogen, ikke? Fordi det er det første, der står, at de fem floder findes, og så hun har disponeret sit stof ud fra det. Men ved du hvad, jeg tænkte dengang, jeg havde læst den færdig, at det gjorde altså ikke noget for mig. Altså på en eller anden måde, at hun delte op på den måde. Hun kunne lige så godt bare for mig have skrevet essayet ud i et stykke. Fordi hvad kan jeg kalde det? Altså når jeg læser noget, så tror jeg egentlig altid, at jeg har det sådan, at jeg klokker på, kalder det. Altså er jeg på det her? Er jeg fanget ind? Er jeg optaget af det? Og det var ikke det der med den opdeling. I virkeligheden forstyrrede det mig måske snarere lidt, fordi den nummer to afdeling, hun har, hvor hun taler om ildfloden, det blev sådan et afsnit, eller et kapitel, ville man måske kalde det i en bog, hvor jeg sådan tænkte, jamen det var da ikke, altså det var da ikke, ja, jeg kunne ikke få det til at passe i. Det var ikke ildfloden, du. Nej, okay. Det var ikke der, jeg landede. Ja. Men tilbage står jo, at når jeg har læst alle fem kapitler, og har været igennem alle de her inddelinger, hun gør sig, så står jeg jo tilbage med et essay fra en 88-årig kvinde, der har oplevet en blodprop, der er kommet sig over den, der får samlet sin bevidsthed på en eller anden måde igen. Mm-hmm. Jeg tænker, du og jeg taler ind i noget her, vi ikke ved noget om, fordi vi ved ikke, hvordan det er. Men jeg synes, hun giver et indtryk af, hvordan det kan være at miste sin bevidsthed. Hun taler sågar om at blive skizofren, altså sådan ud i forskellige. Og hun taler om den kommende død, som vi måske ikke sætter så mange ord på, men hun er god til at, ja, at netop tage fat i det, ja, emne. Det gør hun simpelthen eminent til allersidst. Ja. Og jeg tænkte, den næstsidste sætning i hendes essay her, så, hvor hun netop nærmer sig det der med, jamen, altså hun er jo gammel. Hun har en søster, der er blevet 100, som jo er 12 år ældre end hende, som hun har mistet. Hun har mistet sin mor og far, og hun skriver om begges dødsfald og hvad det har gjort. Jeg tror også, eller det er ikke bare noget, jeg tror, det er noget, jeg ved også som psykolog, at jo ældre vi bliver, jo mere optaget bliver vi også af de dødsfald, der har været i vores liv. Hvordan skete det faktisk, og hvordan døde folk? Døde de med, altså i fred og med værdighed, måske oven i købet, eller var det rædselsfuldt at komme igennem? Det betyder rigtig meget for hende, hvordan døden har været for dem, hun har mistet. Og så skriver hun jo selv til allersidst, så trækker hun hjem og siger, det er jo nok, altså det er min tur, underforstået. Og den næstsidste sætning, hun skriver, det er, dette gådefulde univers med uendelighedens flygtende grænser. Det er, som man sidder tilbage og så tænker, hold da op for en sætning. Mm. Fordi det der store univers, når vi står her på Møn, hvor vi jo kan se stjernerne, se stjernehimlen og kan se, hvor stort det hele er, så ved vi også samtidig, vi ved godt, vi er små, ikke? Og vi ved, vi bliver stadig mindre, fordi den grænse ud til universet, hun kalder det, at den flygter. Mm. Vi andre vil jo bare sige, at den bliver længere og længere væk, fordi universet hele tiden bliver større og større. Men det får hun altså skrevet, og det er ind i det univers, at hun er døende, som vi alle sammen er. Mm. På den måde er det en flot bog. Jeg kunne ønske mig noget andet. Det var, at forlaget her havde gjort sig endnu mere umage med at redigere. Altså, der er simpelthen nogle uklædelige fejl i bogen, altså stave- eller trykfejl, eller sådan. Altså, kom nu. Selv, altså, det er et lille lokalt forlag, hvor man sådan delvis er med til at udgive, og det der kaldes selvudgiver litteratur. Det er en forpligtelse. Man skal gøre sig særlig, særlig umage.
altså når man udgiver på den måde. Men det tænker jeg, at Tove Pilgaard ikke selv har haft indflydelse til, så cadeau herfra. Ja. Og så er der den uundgåelige. Ja. Som du nævnte den. Ja, det kalder jeg den. Den uundgåelige. Jamen, vi kan ikke komme udenom Søren Ulrik Thomsen. Han er, suk. Altså, han er både sådan, altså, jeg er vild med Søren Ulrik Thomsen, og samtidig så synes jeg, han er skide irriterende. Og i din introduktion, så sagde du, at han bliver aftageren fra Kierkegaard. Ja, det er han i hvert fald sådan spået, og det må også være en forfærdelig byrde for ham selv, ikke? Han har fået lagt det på sine unge skuldre, hvor han gik rundt inde i København med Michael Strunge, og var gode venner med ham, og de har været de unge digtere, og de kunne bare kunne de. Og han kommer fra Stevns, så vi kan jo ikke helt tillade os at sige, at han er lokal, men altså en næsten som. Og her under den ekstra research, jeg har lavet på bogen her, i forbindelse med, at jeg skulle præsentere den her, der har jeg fundet ud af, at min mand har arbejdet sammen med hans far inde i Silkegade i bank derinde. Og jeg har jo afhørt min mand med en sigtets rettigheder for at høre, om han kunne huske faren. Det kunne han ikke. Men han kommer af sådan en bankmands far, som har læst bøger. Altså, så han kommer fra et hjem med bøger, og i øvrigt en mor, der helt tydeligt også havde en digtersjæl, som kunne noget med sproget. Så han har jo, og det skriver han om i denne her bog. Og når man har fulgt en forfatter i de ting, han har lavet, det jeg har fulgt ham med, det er, at jeg har læst de digte, han har udgivet digte især. Mm. Så føles det jo nærmest som at få et ekstra godt stykke lakridskonfekt, at få lov, at få indblik i den opvækst, han har haft, og den måde, han er blevet formet på som forfatter. Ja, fordi det er jo ligesom, vi talte om med Tove Ditlevsen. Altså, når man kender til forfatterens historie, ja, så læser du digtene på en anden måde. Det gør du. Eller kan gøre det. Ja, ja, det vil jeg våge at påstå. Man kan ikke læse det på samme måde, som hvis man ikke kendte historien. Altså, man lægger jo noget af den forståelse ind, man nu har. Det, der ligesom er hans, altså jeg tænker sådan, forfatter er optaget af, hvad er der, hvad er mit søm her, altså hvad er det, jeg hænger det op på? Han hænger det op på, at han har boet på denne her adresse, som bogen hedder, i et år kun, men på et meget afgørende tidspunkt, hvor han er 16-17 år gammel, og det skelsættende tidspunkt i hans liv, hvor han kommer fra Stevns, skal ind til København, bliver bosat der, og så går han videre fra forældrene. Det, der også sker samtidig, det er hans mors depression og indlæggelse og alt, hvad der til høre, og elektroschok osv., det sker i den periode, så selvfølgelig er det et skelsættende tidspunkt i drengens liv, at han kommer til denne her adresse. Og så kurserer han i øvrigt sådan, altså det er også et essay, et langt essay, som er delt op i sådan små bitte afsnit. Nogle af dem kan være så korte som to linjer, og andre er sådan mere fyldige, hvor han beskriver bestemt, altså specifikke episoder. Nu havde jeg jo helt sikkert en forforståelse, da jeg tog fat i denne her bog, fordi jeg har besluttet mig for, at jeg godt kan lide ham. Jeg kan ikke lide ham. Jeg kan lide det, han skriver, fordi jeg har mødt ham et par gange. Og det er kajtet. Altså, og det er jo sådan igen en klassisk historie eller fortælling om forfatteren, at lige så vidunderligt som en forfatter kan skrive, lige så besynderligt kan selve personen tage sig ud, fordi man forestiller sig at møde en gud, og så møder man bare et almindeligt menneske, der går på toilettet eller pusser næse. Men selve dette forfatterskab, og det er det, vi skal snakke om her, det udfolder sig her på en måde, så jeg havde det, da jeg begyndte at læse den her, der kom jeg til, det er ligesom en flødeskumskage, jeg kom til at læse 20 sider uden at tænke over det. Og så tænkte jeg, nej, det må stoppe. Og så lagde jeg den væk, og så lod jeg mig sådan læse 5 sider om dagen, sådan for at nyde det og læse det forfra lidt igen og sådan. Den er mageløs god. Jeg tror også, må jeg sige, han er en forfatter, der går og putter med det. Han fortæller aldrig nogen om, hvad han er i gang med, så lige pludselig så kommer det bare fra ham. Og han udgiver ikke ret meget, så det kommer i, altså han har virkelig sparet sammen. Det er fong, det her.
Det er essaykunst i fondform, sådan vil jeg beskrive det. Og du undrer dig lidt over, at han faktisk harcelerer lidt over det der med at vil have anerkendelse, masser af anerkendelse. Ja, altså han har sådan nogle små nedfald i løbet af essayet her, som er på 123 sider cirka. Altså hvor han falder ned i nogle situationer, hvor han også meget revser sig selv. Det kan jeg jo godt lide, at han har blik for sine ikke så klædelige sider i tilværelsen, når man må anstrenge sig for at være et ordentligt menneske og opføre sig høfligt. Men der falder han ned på sådan en type, som vi alle sammen godt kender, som sådan kan være lidt anglende efter opmærksomhed. Ej, var det godt nok? Altså, synes du, det var okay? Og så siger man ja, og det var fint. Og så spørger vedkommende igen og bliver videre sådan noget. Det bryder han sig ikke om. Altså, det lægger han ikke skjul på, at det er simpelthen... Og hvor når jeg sidder og læser det, så tænker jeg, at han kalder det selv, at der er sådan et hul i det menneske, som ligesom ikke kan blive fyldt nok op. Det er lige meget, hvor meget man roser, så er det aldrig godt nok. Og det er måske psykologen i mig, der så siger, nej, det tror jeg pokker, fordi der er nogle mennesker, der simpelthen altså bare har det hul. Og et bundløst hul, det tror jeg godt, det udtryk kender vi. Det kan du jo fylde på og fylde på og sådan noget. Altså, det bliver aldrig nok. Men det gør altså et eller andet ved ham, og det har spekuleret meget over, hvorfor han bliver så... Fordi han bliver virkelig, og han lægger ikke skjul på det. Og man tænker måske nok, altså selvom jeg er meget begejstret, så tænker jeg sådan, det var ikke så klædeligt det der, men okay, du lægger det også frem, ikke? Mm. Det er i psykologi velkendt, at hvis du fra begyndelsen ikke har fyldt på det, altså helt grundlæggende, at du er god nok, så bliver der ved med at være et hul. Noget andet, han heller ikke lægger skjul på, det er hans aversion mod moderne farmaceutika, eller hvad hedder det? Nej, psykofarmaka. Altså moderne psykofarmaka. Ja. Hvor altså den personlige relation mellem psykiater og, ja, og klienten er vigtig. Altså der er han ikke meget til overs for. Nej, og det er ECT-scanning eller noget i den retning. Nej, det er rigtigt. Og det er jo lidt et bedsteborgers synspunkt at have, at holde nu op med at tage lykkepiller. Altså gå dog i analyse i stedet, og gå der dog i nogle år, så du finder ud af det. Altså sagen er bare, at det koster kassen at gå i en langvarig analyse. Mm. Og altså enten må man jo spare sammen et halvt liv, og så få råd, eller også så får man aldrig råd. Og ja, der er han meget fortaler for, i øvrigt for psykoanalysen. Og igen, Eva, det har jo reddet ham måske ud af den misere, han stod i som ung, helt ung mand, ikke, med en mor, der var indlagt og sådan. Altså det har givet ham et afsæt, men det er jo ikke for alle. Karen, jeg kan se på tiden, at vi... kaster. Ja, men ved du hvad, jeg synes, den kræver, at vi giver den noget mere tid, fordi der er ikke ret meget tid tilbage. Og som du siger, det var en stor overraskelse. Så skal vi bare lave en lille teaser, og så ellers slut. Det kunne vi godt. Skal vi gøre det? Meget kort, ja. Ja. Og så vender vi tilbage til den. Den overraskede mig simpelthen ved at være bedre, end nogen psykolog kunne have skrevet den. Det er store ord i min mund. Så den ikke unge mand, men så den lidt yngre end os mand her, Anders H. Rasmussen, han har simpelthen skrevet en vidunderlig bog. Det vil vi glæde os til at høre lidt mere om. Ja. Og det kan være, at seerne vil læse den. Så den kan for øvrigt lyttes til, og det er ham selv, der indtaler den. Ja. Den er rigtig god at lytte til. Ja. Tusind tak skal du have. Selv og tak. Vi glæder os til næste gang og de næste bøger. I lige måde. Tak. Jeg håber, I har nydt den første udsendelse af de her litteraturudsendelser, og vi planlægger at sende en cirka en gang om måneden. Og som også Karen sagde, altså det er muligt at lytte til bøgerne, hvis ikke man kan sidde stille og læse dem. De fleste af dem er på lydbogsfasong, men det er noget andet at sidde med dem i hænderne. Det må man sige. Så vi ses igen om cirka en måned. Tak for i dag.